Hej og velkommen til vores kristendomsprojekt i Præsi. I dag skal I høre historien om Samson, som står i Dommerbogen 3:16. Here we go. Samson bliver født. I Zoar boede der en mand af daniternes slægt. Han hed Manoah. Hans kone var ufrugtbar og havde ingen børn. Men Herrens engel viste sig for kvinden og sagde til hende: Du er ufrugtbar og har ikke fået børn, men du skal blive med barn og føde en søn. Tag dig i agt for at drikke vin eller øl, og spis ikke noget, der er urent. For du skal blive med barn og føde en søn, som kommer til at hedde Samson. Samson blev hurtigt voksen og blev forelsket i en filisterkvinde, som bor i en by ved navn Timna. En gang gik Samson ned til Timna. Der så han en filisterkvinde. Da han kom hjem, fortalte han det til sin mor og far. Han sagde: Jeg har set en filisterkvinde i Timna. Lad mig få hende til kone. Hans far og mor sagde til ham: Findes der ingen kvinder iblandt dine landsmænd og i hele vort folk, siden du vil gå hen og gifte dig med en af de uomskårne filisterkvinder? Men Samson sagde til sin far: Lad mig få hende til kone, for hende synes jeg om. Og så tog han tilbage for at gifte sig med den smukke filisterkvinde. Så han vendte tilbage til Timna for at gifte sig med filisterkvinden, som han var blevet forelsket i. Og der gik ikke lang tid før de giftede sig og var nu mand og kone. Jeg glemte at fortælle, at på hen til Timna mødte Samson en løve, som brølede af ham, og der greb Herrens ånd ham, og han rev løven midt over med sin bare næver. Samson havde nemlig en særlig gave. Han var ekstremt stærk, og det var hans lange hår skyld i. Det var nemlig det, som gjorde ham stærk. Så hvis det blev klippet, ville han blive svag igen. Samson holdt et gilde, og det varede i 7 dage. Samson havde givet en gåde til de 30 brudesvende, som var blevet sat til at ledsage ham. Gåden var: Fra æderen kom æde, fra den stærke noget sødt. Og efter 3 dage havde de ikke svaret på gåden. Så de sagde til Samsons brud: Du skal få din mand til at sige svaret til dig, så du kan give det til os. Og hvis du ikke gør det, så slår vi dig og hele din familie ihjel. Og den 7. dag fik hun ham endelig til at sige svaret. Brudesvendene vidste nu, hvad svaret på gåden var, og de fortalte det til Samson, som nu var blevet sur og sagde: Hvis ikke I havde udnyttet min kone, havde I aldrig gættet det. Da greb Herrens ånd ham, og han gik ud og slog 30 mænd ihjel. Han tog deres tøj og gav klæderne til hans brudesvende. Filisterne gjorde oprør mod Samson. Noget tid efter ville Samson besøge sin kone en dag i hvedehøsten. Han havde et gedekid med. Han sagde: Lad mig gå ind i kammeret til min kone. Hendes far gav ham ikke lov til det, men sagde: Jeg troede bestemt, at du havde vraget hende, så jeg gav hende til din brudefører. Men hendes lille søster er smukkere end hun. Hende kan du få i stedet for. Samson sagde til dem: Denne gang er jeg uden skyld over for filisterne, når jeg bringer en ulykke over dem. Så gik Samson ud og fangede 300 ræve og bandt halerne sammen på dem 2 og 2. Så tog han nogle fakler og anbragte en fakkel i hvert par haler. Derefter tændte han faklerne og slap rævene løs i filisternes kornmarker. På den måde satte han ild på både kornstakkene og de uhøstede korn på vingårdene og olivenlundene. Da Samson havde gjort det, var filisterne meget sure på ham, så de tog til Judæa for at gøre det af med ham. De bandt ham og tog ham med til Lehi, men da han ankom, greb Herrens ånd ham, og han rev, og rebene om hans arme blev som hørsnor, der er svedet af ild, og båndene gled af hans hænder. Han opdagede en frisk æselkæbe og rakte hånden ud efter den, tog den og dræbte 1000 mænd med den. Han sagde: Med en æselkæbe har jeg banket dem sønder og sammen, med en æselkæbe har jeg dræbt 1000 mand. Senere blev han forelsket i en kvinde, der boede i Sorikdalen. Hun hed Dalila.
Filisterfyrsterne kom op til hende og sagde, du skal lokke ham til at røbe, hvor han har sine vældige kræfter fra, og hvordan vi kan få magten over ham, så vi kan binde ham og uskadeliggøre ham. Så vil vi hver give dig 1100 shekel sølv. Og det endte med, at hun fandt ud af, at det var hans 7 hårflætninger, der gjorde ham stærk. Hun fik ham til at falde i søvn, og så skar hun de 7 flætninger over. Derefter bandt det ham. Han vågnede og tænkte, jeg skal nok slippe fra det og ryste mig fri, ligesom de andre gange. Han vidste nemlig ikke, at Herren havde forladt ham. Men filisterne greb ham og stak øjnene ud på ham og førte ham ned til Gaza, hvor de lagde ham i lænker, og i fængsel blev han sat til at dreje kværnen. Men hans hår, der var blevet skåret af, begyndte at vokse ud igen. Filisterne samlede sig for at holde en stor offersfest for deres Gud. De sagde, hvor Gud har givet os vores fjende i vores hånd. De hentede Samson og stillede ham imellem nogle søjler. Samson lokkede en dreng, som førte ham ved hånden til at slippe ham, så han kunne læne sig op af søjlerne. Samson råbte på Gud. Gud Herre, husk på mig og giv mig min styrke igen blot ene gang, Gud, så jeg kan hævne mig på filisterne for et af mine 2 øjne. Samson væltede de 2 søjler, så huset brændte sammen, og det dræbte omkring 3.000, og Samson ham selv. Ja, og Samson, han havde nogle udfordringer. Og de udfordringer, Samson havde, det var normalt noget at gøre med hans styrke, altså hans hår. Og Samson er noget, man vil kalde aggressiv. Udover det, så har han en tendens til at blive forelsket i filisterkvinder. Og det var ikke den bedste blanding i hans tilfælde. Vi har også nogle eksempler på hans aggressivitet. Og et af dem, det var, der greb Herrens ånd ham, og han gik ned til Askalon og slog 30 mænd ihjel. Eksempel 2. Han opdagede en frisk æselkæbe, rakte hånden ud efter den, tog den og dræbte 1000 mand med den. Og eksempel 3. Samson satte hænderne mod de 2 søjler i midten, som bar taget, og stemmede mod den ene med sin højre hånd, og imod den anden med sin venstre, og sagde, lad mig dø sammen med filistrene. Så rettede han sig ud med sådan en kraft, at huset styrtede sammen, og fyrsterne og alle de folk, der var der. Sådan dræbte han ved sin død flere, end han havde dræbt, mens han levede. Og så lidt om Samsons liv i lidt dybere. Vi synes, at i Samsons liv er det sidste eksempel, som har størst indflydelse i Samsons liv. Og derfor er det denne udfordring, vi har valgt at tage udgangspunkt i. Hvordan den opstod. Altså Samson blev fristet af Delilah til at fortælle kærnes til hans styrke. Og han løj flere gange jo, men han gav sig så til sidst. Og hun sagde til ham, hvordan kan du sige, at du elsker mig, når du ikke har tillid til mig? Nu har du narret mig 3 gange, ikke fortalt mig, hvor du har dine vældige kræfter fra. Sådan pinte og plagede hun om hver dag ved sine ord, så til sidst blev dødtræt og fortalte hende sandheden. Der har aldrig kommet en ravkniv på mit hoved, for jeg har lige fra moders liv været en Guds nazirer, sagde han. Hvis mit hår bliver skåret af, mister jeg mine kræfter og bliver svag som et hver andet menneske. Og det var kernen til Samsons død, jo. Og hvem der er involveret? Samson er selvfølgelig hovedpersonen. Delilah, Gud og filistrene. Og så har vi også taget drengen, der førte Samson ved hånd, som egentlig har en kæmpe indflydelse på episoden. For der er så skrevet, Samson sagde til drengen, der førte ham ved hånden, slip mig og lad mig røre ved søjlerne som bæretaget, så jeg kan læne mig til dem. Uden drengen så havde søjlerne aldrig bristet. Hvilken rolle hovedpersonen har. Samson er selvfølgelig essentiel for, at hele historien kan udspille sig. Og ellers så Delilah spiller den næststørste rolle sammen med Gud. Hvilken rolle har Gud? Gud han skænker jo kræfterne til Samson og gør det muligt for Samsons mor at føde. Så Gud giver Samson de sidste kræfter, da han står i filisternes plads. Så Gud er ligesom endnu en gang maler bag det store maleri igen.